rykket op på tredjepladsen efter det flotte fejlfri ridt af Gail Gengbund. Har i øjeblikket 49,13. Vesttyskland er kommet på fjerdepladsen, 52,27. Og Frankrig rykker ned på en femteplads med 58,07. Men stadigvæk mangler alle hold den fjerde rytter, og de kan smide det dårligste resultat væk, da kun de tre bedste tæller. Men lad os foreløbig følge Abdullah, om den kan klare endnu en fejlfri runde. Og endnu en gang kan vi jo så beundre både Abdullah og Conrad Homfeldt springstil. Det er en hest, der er virkelig glad for at springe hele tiden. Ørerne fremme. Og så kan vi endnu en gang følge Abdullah og Conrad Homfeldts smukke springstil. Abdullah med ørerne fremme. Man kan ligesom se, han er klar over, hvad det drejer sig om, og han tænker selv. Måske tror de, at Conrad Homfeldt har skæg. Det har han ikke. Det er hjelmen, der er sat fast med et ganske specielt hagerem. Og det er dejligt at se, at virkelig ryttere i denne klasse rider med hagerem, endda sådan en, der går ned over hele hagen. Åh! Fire fejlpoint og fejlfri tid, og dermed tror jeg næsten, jeg skal sige uofficielt, så er USA for første gang vinder af verdensmesterskabet for hold i ridebanespringningen. Ser vi nedrivningen i dobbeltspringet. The result